Hej og velkommen til John Gamer 99. Og Gamerholm. Og i dag har jeg Gamerhold med, og vi skal spille noget Skate 3. Og Maximus Og vi skal køre... Ja, han gider ikke noget, han står bare og spiller Minecraft. Og vi skal køre ned den her jailbar. Og jeg er røvdårlig, det er første... Der er det anden gang, jeg nogensinde har spillet det. Og hver gang man dør, så skifter vi. Så lige nu er det Gamerhold, der spiller, og når han dør, så er det John Gamer 99, der styrer. 3 kvarter. Så. Jeg er syg i dag. Hvad? Ej, fuck, jeg er syg. Det er sindssygt, mand. Det kan nok ikke lige være. Så fordi jeg er så gangster, ikke? Så kan jeg gøre sådan her. Det kan I sikkert også, men... Ja, det kan Eske ikke. Nej, Eske, han er bare fucking new. Til alt. Også til det der Call of Duty, der den dårlige videoer. Er det ikke hyggeligt at have os med i dag? Jo, det er bedst med. Bare sådan sidde og blive fucking disset. Og vi har aftalt, at vi sådan cirka har... fuck! Ja, Vi har aftalt, at vi sådan cirka har 1,5 minut hver. Og jeg brugte så 1 minut og 10 sekunder eller sådan noget. Ja. Så laver vi lige noget super high five. Hvordan du gør det her? Ej, jeg kræfter med snyd, mand! Ej! Så er det min tur igen. Kæft, mit ben klør. Ej, det er noget. Og vi er hjemme ved ham, skal jeg lige hilse at sige. Er du hilse at sige det? Skal vi helt til at sige det? Ja. Men så ring til min mor helt til at sige, at vi er her. Ja. Hvad snakker du om? Shit! Det var også meningen. Sådan. Okay, vi skal lige... Jeg skal lige... Okay. Det kan du vise bagefter. Okay. Godt, jeg brugte så et halvt minut. Og jeg brugte sidste gang, jeg brugte vist 10 sekunder. Prøv at se, hvor dårlig han er. Det var typisk amatøragtig ting. Ja, meget. Det der. Ja, Magnus, siger du det, så har du lyttet? Nej, sagde jeg. Det er meget. Jeg tror, du sagde hatten. Se, hvor er det dårligt. Prøv at se, han kan lige finde ud af at gøre det der, eller... Ja. Så jeg sagde det, han kan ikke finde ud af at gøre det der. Så var det mig. Færdig. Fucking godt, var dårligt nu. Hvad sker der? Er det på grund af, du er nervøs eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Jeg er blevet skudt i røven med en pil. Ja, vi er ligeglade, Magnus. Au! Hvad fuck skete der for det der? Jeg sagde det jo, fucking noob til mig. Eller. Ja, sådan noget. Sådan. Ja, du var. Nu sidder pilen der ikke mere. Fint, Magnus. Ej, det er kraftigt med løgn. Jeg skal lige prøve. Hey, kom væk, det går. Jeg kom kortere end dig. Ja, det er synd. Din gay. Jeg er ikke engang kommet ned. Du må også prøve 2 gange på efter. Nej, du må. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nå. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Okay. Hold kæft, dreng. Er det ikke bare hyggeligt, dreng? Hold kæft. Det er bare vores ritual at gøre hver eneste gang vi er sammen. Hold kæft, dreng. Kæft, det er hyggeligt. Det er jo mig, der fandt på det. Nej, fail! Lav mit gamle trick, hvor jeg bare fejler der for groft. Jeg sætter mig ovenpå alle de her ting. I starten af i dag, der kunne jeg ikke engang gøre det der. Jeg skulle ikke engang kunne komme helt derned. Du skal ikke lave mit pro-trick. Og fuck dig, din wannabe. Og hvad, du brugte ikke det samme. Du gjorde det med rundt. Hallo, hvis der er nogen af jer, der ved, hvad man laver saltoer. Eller fuck det, jeg kalder dem. Skal 60, så må jeg godt lige skrive det i beskrivelsen, skulle jeg til at sige. I kommentaren. Fuck, det er snyd, mand. Nej, det er Det er sgu da snyd, han kører ikke for alle, det mand. Gay. Altså for groft. Gay. Det var mig, der brugte det der væk, hvorfor jeg kan bare godt lide at hoppe. Op for fanden. Nej, det... Nej. Nå, fuck det, mand. Flagmus. Fail. Godt, Jeg gjorde det hen til flagmusstedet lige Ja. et lille øjeblik. Nu skal vi lige se noget, som jeg fandt ud af i dag, faktisk. Så kører vi. Jeg ved ikke, hvorfor, men det var fordi, at jeg havde set nogen... Hvorfor har det gået over Stine? Det er de for flagmus stedet. Ja. Det er fordi, vi kan lave det som en flagmus. Junkie Power Flower. Hvordan gør du det? Jeg kører ned ad trapperne. Jeg kan aldrig sådan gøre det der. Det der er lidt fucking cheat. Jo, det er det. Nej, det er ikke. Jo, det er finger cheat. Det hedder den der cheat, tror jeg. Okay, så lige home her. Og se, det er mig, der har lært ham det der i dag. Fordi jeg er mega pro. Det er fordi, jeg så nogen på YouTube, vi har- der gjorde det. Ja,
sådan. Nikolaj, han ser alt på YouTube. Hvordan man snakker, det har han også set på YouTube. Hvad? Du starter ikke den ordentligt. Nikolaj, han ved rigtig godt, hvordan man taler, hvis han ikke havde været inde på YouTube. Hvis han ikke havde været inde på YouTube, så vidste han ikke, hvordan man snakkede. Nej, så vidste han ikke, hvordan man snakker. Rul! For rulle lige noget. Bum! Det dræbte mig. Slam sagde det bare. Ja, kom med joystick. Jeg skal Og en af dagene, der kommer også lidt noget musik, noget lortmusik, vi laver. Den hedder nok højst sandsynligt. Hvad vi laver, når vi keder os. Sådan cirka. Sådan cirka det, som vi laver, når vi keder os. Ja. Hvad laver du? Nej, når jeg keder mig. Fedt, mand. Go! Nej! Ja, du er færdig. Nej! Og hvis I gerne vil vide, hvordan man gør det her, så er det på den der, man normalt ser i Call of Duty. Den skal I bare lege med. Ikke på den frække måde, vel, men på, ja. Godt, jeg tror godt, I forstod det. Det tror jeg ikke, Nikolaj. Kan du lige prøve at sige det igen? Nikolaj, han kunne vildt godt lide at røre min næse. Han elsker det faktisk. Hold kæft. Ja, det er fordi, jeg røvslikker ham hver eneste dag. Altså ikke altså det der. Han røvslikker. Ej, hvor er det dårligt, men det var en noob-trick. Så fordi jeg viser den der rampe. Som jeg også så inde på YouTube. What? Hvad skete det lige der? Fail. Og Magnus, jeg tror bare lige, at du skal klappe grej nu. Fordi Det var jeg siger dygtigt. en Ja, hold kæft. Kæft. Hallo. Prøv lige at sige det der. Er det ikke bare for fucking... Er det bare for... Jeg sagde det jo. Hvad skete For, der? Ja. det var fordi, at du trykkede på en knap, og så... Sådan! Det var det, jeg sagde. Så skal vi ikke køre noget skate i stedet for at have ud som flagmus. Det er også det, jeg skal se her til. Okay. Fedt. Nej, Jesus. Oh shit, det er vildt! Ja, og død. Nej, jeg... Hvad er den der? Nej, hvad laver du? Ja, hvad laver du, mand? Fuck, du er dum, Aske. Ja, ved det. Det kommer til at lige blive taklet bagfra. Dø, Aske! Dø! Og så bare vide, hvor irriterende det er for os at stå her. Vi kan ikke engang sidde der, imens vi optager. Nej. Det er bare, bare sådan. Oh my god, ikke også? Ja. Og den her video kommer nok sådan cirka til at vare 11, 12, 10 minutter. Det tager 10 Ja, minutter. det gik godt. Yes! Og jeg kan nok se, hvor spastisk jeg er, når jeg løber. Ja, Fordi at... det er spæstisk. Nogle gange så glemmer jeg, hvordan man hopper ved manden. Sådan her. Kom nu. Yay! Så skate du for fanden. Nej, jeg gider ikke. Hvad laver du? Fuck, jeg var tæt på. Var det karma, eller hvad? Kom shit. Ask, han er professionel. Så det der, jeg ved ikke, hvad det var, men fuck, det så fedt ud. Når jeg Ja, får 10 subscribers, så skal jeg lave noget sjovt. Ja. Hvis du Må fik... ikke vide, hvad det er. Og jeg skal nok nødt til at når jeg kun har 6. Men... Når du kun har 6. Så det der. Wow. Jeg aner ikke, hvor mange Nej, ej, fuck. Det glemte jeg lige. Glemte, der var et flyver. Hold kæft, du er dum. Skal vi se den her video, den tager 11 minutter, sådan cirka. Den her? Ja, så vi kan ramme det. Jo, vi kan jo bare stoppe. Altså. Ja, jeg skal også snart til at ud og have sådan en bitte mellem med. Jeg skal også have mail med. Nej. Og må jeg godt... Nej, du skal lade mig. Du skal have min sydsko. Eller hvis jeg havde nogen, så... Glem det. Magnus, du skal have min sudsko. Nej, kraften. Nøj, mand. Dør han Så er hele det. tiden. Nej. Så laver du flagmusen, for fanden. Det er jo det eneste, vi ser. Altså, det er godt for at se, hva'? Jeg skal se nogle rigtig pro-trick. Det er mega pro. Helt klart. Det er det nemlig. Så rammer jeg så fucking forkert. Hold da kæft, mand. Og hvis han gør det nu, ikke også? Så er det bare fucking fordi han efterligner mig. Det var der viser ham det. Nej, det her. Gay. Du gør det ikke nu. Jo, det er sgu da så, de gay. Jeg sagde ikke gay, jeg sagde May. Jeg ved ikke, hvad May det betyder. Hvis de ikke ved det, ikke også, så kig i en ordbog. Der står den nemlig. Gør det ikke det? Det er det sagde Aske. Du skal ikke tro mig, vel? Hallo, Nikolaj, du er dum.
Ja, din mor er ikke dum. Så I det? Nå. Ja, det så vi godt. Hold kæft, det skal jeg få. Skal jeg lige se, hvordan man gør det Kender ordentligt? nogle sjove Politi her. Ja, okay. Mig, Magnus og Aske, vi faktisk alle sammen gerne have udfordringer for jer. Og du var faktisk min idé fra starten af. Og få udfordringer. Ja. Det skulle da spørge Kaspers idé. Jeg failede ikke, præcis. Du giver sig. Ej. Nu giver os, nu vil jeg sikkert ikke Faktisk var en filme vigtig fordi jeg idé. tager. Mig og The Top Gamer, vi fik den idé. Mig er en top gamer 10.000 eller sådan noget. Kom så. Top Gamer 10. Prøv lige vis med den der væbne-ting. Og når det er sagt, ikke også? Så skal lige sige noget, når du falder ned, ikke også? Så dør Aske. Så bare tæt det. Nej, det er ikke. Kender I godt det, når man skal skide i bukser, man ikke har lyst til det? Nej. Jeg skal tale ikke til dig, for jeg tale til det der publikum. Ja, de kan jo ikke svare for helvede. Jo, Nå, det er derfor, jeg kommentar. svarer, mand. Derfor man har kommentaren. Prøv at se, der så fejler nu. Prøv at se, så fejler nu. Det var typisk, at man så fejler nu. Nu når han prøver på at lave kickflip. Prøv at se, så fejler nu. Så der. Prøv at se, så er det. Han lavede ikke engang kickflip, han lavede det der, han lavede. Han lavede ikke engang kickflip, han lavede bare kickflip. Ja, mand. Så er nu nok lige gået 1,5 minut, eller så er det kun gået 30 sekunder. Ja. Du taler meget ikke så sjovt. Nej, jeg skal prøv lige at finde på en bedre humor, jeg skal sige. Det er, jeg skal finde på alt, hvad det er, jeg skal sige. Nej, det er YouTube. Ja, det er YouTube. De giver mig simpelthen... Nej, de giver mig ikke idéer. De siger, hvad jeg skal lave. Der er gået 12 minutter. De siger bare, fuck dig, og så... Som det er sagt, der er gået 12 minutter, så slutter vi af. Vi slutter hans video af. Det er fandme nejligt. Få lov til det. Nå. Ja, men hvis du lige kan faile og dø for groft og lave flagmusen og alt det der. Lave flagmus, og så takker jeg af, fordi at I gad at se. Jeg vil Ja. også sige farvel. Farvel. Farvel, Magnus. Alle sammen. Ja, ses.